En slikmaskine laver små cirkulære chokolader. Hver skive chokolade har en diameter på 16 mm. 16 mm. Hvad er arealet af hver skive? Chokoladen har form som cirkulære skiver, og de fortæller os, at diameteren er 16 mm. Vi tegner en linje på tværs af cirklen gennem centrum. Længden af linjen hele vejen på tværs af cirklen og gennem centrum er 16 mm. Diameteren. diameteren? er 16 mm. Vi skal finde arealet af pladerne, altså arealet af den her cirkel. Vi ved, at arealet af en cirkel er lige med pi gange radius i anden. Pi gange radius i anden. Vi kender diameteren. Hvad er radius? Radius er halvdelen af diameteren. Afstanden fra midten af cirklen til kanten af cirklen. Det er den afstand her, som er præcis halvdelen af diameteren. Det er 8 mm. Så vi indsætter 8 mm som radius. Arealet er lige med pi gange 8 mm i anden. Det er 64 pi mm i anden. Det skrives normalt med pi efter 64. Ofte står det som 64 pi kvadratmillimeter. 64 pi kvadratmillimeter. Svaret er altså 64 pi kvadratmillimeter. Nogle gange er det ikke nok at skrive det som 64 pi kvadratmillimeter. Vi kan reducere det så vi vil nu skrive det som et decimaltal. Og en meget grov tilnærmelse for tallet pi, det er 3,14. Det er 3,14. Og derfor bliver det lige med 64 gange 3,14 mm i anden. 64 gange 3,14 mm i anden. Og lad os finde lommeregneren frem og finde ud af, hvad det bliver som decimaltal. Vi har 64 gange 3,14. Det er 296. Og vi kan nu sige, at arealet er lige med cirka 296 kvadratmillimeter. Cirka 296 kvadratmillimeter. Hvis vi vil have en mere præcis værdi for arealet, kan vi bruge lommeregnerens værdi for pi. Nu tager vi 64 gange pi, hvor vi bruger pi knappen på lommeregneren for pi. Hvis man trykker på den gule knap her, får man nogle andre funktioner. Jeg har pi her, men alle lommeregnere er lidt forskellige. 64 gange pi, lommeregnerens værdi for pi er mere nøjagtig, så vores udregning bliver mere præcis. Så vi har 201, og jeg rykker lige herover, så jeg kan få det skrevet ned. 201,06, hvis vi afrunder til nærmeste 100 del. Så det mere præcise svar er 201,06 kvadratmillimeter. 201,06 kvadratmillimeter. Det er tættere på den faktiske værdi, fordi lommeregnerens pi har flere decimaler end vores første grove udregning.